Venner, nu er altså ved at være sidste chance, hvis I skal have billetter til Come Keens og mit show. Mm-hmm. Der er altså ved at være udsolgt flere steder, så hvis I skal gøre forhåbninger om at se showet, så er det altså ved at være tid til at reservere en billet. Ellers, så når I det ikke. Det var det herfra, lad os komme i gang med dagens video. Oh yeah, baby. Hey, hey, hey alle sammen, det er den mandige her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video her på min kanal. Oh yeah, baby, i dag skal vi endnu en gang spille Brick Ricks. I er helt vilde med Brick Ricks. Lige en sidenote, hvis man godt kan lide... hvad skete der? Hvis man godt kan lide den her type videoer, så er der jo rent faktisk... Og så spiller jeg jo rent faktisk også Beam NG, som minder en del om det. Lige nu har jeg spawnet ind i et map, som vi ikke har spillet før, og der spawnede man en gun. Der er åbenbart nogle ting, vi skal nakke. Og vi har en gun. Ej, hvor lækkert. Det bliver da virkelig godt med dig. Men jeg kommer selvfølgelig forberedt, og jeg ved jo, hvad I godt kunne tænke jer at se. Jeg ikke hører noget, fordi jeg har jo hentet noget. Lige prøve at trykke F. Jeg har virkelig hentet en meget, meget mandig bil her, vil jeg sige. Det er min nye F. Det er min nye Formel 1-bil, den her. Prøv at se. Smuk, smuk Formel 1-bil. Og nu kan vi køre ud og nakke nogle ting. Den er også rigtig god offroad. Prøv at se, hvor god den er. Ej, hvor kører den bare godt. Den her, det er bare en kongebil. Den er rigtig god til at dreje rundt, vil jeg sige. Skal vi prøve at køre lidt herover af, og se om der er nogle ting, vi skal nakke. Vi har jo trods alt fået en gun. Så vi må jo hellere teste, om der er ting, vi kan gøre her jo. Ja. Jeg vil sige, umiddelbart er det ikke verdens bedste påfund. Der er noget derovre. Okay. Jeg kører lige herover. Jeg kunne se, der var noget heroppe, venner. Okay, min Formel 1 gik lidt i stykker her. Jeg kører lige her op på bakken, fordi jeg tror, jeg kan se, der gemmer sig noget her på bakken. Og når jeg er oppe på bakken, så smadrer jeg bare ind i dem med min Formel 1 her, fordi den er sindssygt farlig. Ja, den var meget farlig, ikke? Der var ikke noget heroppe. Jeg tror, det var det der op, der spawnede. Okay, jamen, så skal vi da bare, have en ny. Skal jeg have noget nyt? Jeg går lige ned og henter noget nyt, fordi... Den her Formel 1, det var slet ikke det, jeg havde regnet med, det var. Det var lidt trist, vil jeg sige. Men min gun her, den er helt som den skal være. Den er bare sindssygt lækker. Så det glæder mig meget til at prøve. Jeg håber, der er noget, vi kan skyde på. Men jeg tænker, i dag, der tager vi jo fat i de ting, som er mine spidskompetencer her i spillet. Og i det her spil, der er mine spidskompetencer, det er alle former for biler og flyvere. Jeg er virkelig, virkelig god til at styre alt, hvad det her spil har at byde på. Og det er jeg sikker på, at der er mange af jer derude, der kan ikke genkende det til, ikke? Så lad os prøve at gå ned igennem listen her. Jeg har hentet nogle nye. Vi skal næsten have noget med noget gun på, ikke? Har vi nogensinde fløjet den der? En X-Wing, har vi fløjet den før? Alien Swarm Fighter, har vi fløjet den? Der er måske nogle ting, vi ikke har fløjet før. Men skal vi lige starte med at starte på landjorden en gang? Lad os se. Jeg har faktisk hentet noget med noget gun på. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde det. Der må jo være noget med noget gun her et sted. Jeg hentede noget, hvor jeg tænkte, det er lige, den der for eksempel, den der, det er lige mig, ikke? Den har gun på, ikke? Og den er offroad, ikke? Prøv at se! Muligvis! Jeg troede faktisk, den kunne noget mere, det her. Det kan den ikke. Den kan kun køre. Er den der på toppen kun til sjov? Jeg ved det ikke. Okay! Muligvis ikke den bedste bil, vi valgte her. Det var en fejl fra Aliens side af. Det beklager han. Han vender frygteligt tilbage med noget, som rent faktisk... Skød den der. Jeg er lidt i tvivl om, hvad den her bil laver. Men Alien vender frygteligt tilbage med noget, som er meget, meget bedre på den her bane, ja. Mm. Jeg har taget min trofaste Tank Suga med. Ja, det var så Tank Sugaen. Den var jo rigtig god, vil jeg sige. Sikker på, at vi kan få nakket masser af fjender på den måde her. Så ja, det var jo selvfølgelig et godt forsøg af Alien Gaming. Kunne vi måske lige prøve den igen? Er vi slow motion? Vi er slow motion her, okay. Den prøver vi lige igen, fordi jeg synes ligesom ikke rigtigt, at den kom til sin ret her, vil jeg sige. Okay, stille og roligt. Stille og roligt. Og kan man så... ja, så kan man styre Tank Sugaen her. Okay. Stille og roligt. Vi skal ikke miste for mange ting her. Stille og roligt. Ro på. Okay. Den, der har lavet den her, har måske tænkt... Dæk! Hvad skal vi med det? Vi skal bare skyde. Nu kører vi lige offroad her. Jeg tænker, det er en af den spidskompetencer her. Alle ting, de fryger bare af.
Men det gør jo sådan set ikke noget, så længe vi bare kan skyde. Okay, den er simpelthen ikke særlig godt bygget, den her. Muligvis en af de værre biler. Men vi kører alt, hvad vi kan her. Det gør vi. Kan vi lige prøve? Åh, smukt, smukt. Yes. Okay. Ro på. Okay, den kan... Your team lost the round. Hvordan kunne det ske? Ej, nej. Den her, vi er nødt til at prøve den i en anden bane. Det skal altså prøve i en anden bane, det der. Vi går tilbage til vores gode gamle testbane her, fordi der er virkelig ting at tage fat på her. Nu skal jeg bare se. Nu tager vi nemlig... Tager vi lige Tangstugaen her. Hvor var det Tangstuga der, ikke? Den tager vi lige. Fordi vi ved jo alle, at Alien, han er champion. Okay, ja. Champion til Tangstuga er, ikke? Kan vi se den fra en anden vinkel, måske? Okay, lad os lige prøve at se her. Så prøver vi lige at skyde. Kan den skyde? Aha. Det kunne den faktisk godt. Den skød helt vildt godt, den der. Prøv at se. Okay, kan vi? Lad os prøve at se her. Nu spawner vi lige igen her, ikke? Så prøver vi lige at tage Tangstugaen her. Vi skal prøve at se, om vi kan ramme noget, ikke? Jeg kan godt tænke mig at ramme bygning. Okay. Nej, ved I, hvad jeg godt kunne tænke mig at ramme? Jeg kunne godt tænke mig at ramme en anden bil. Yes! Det har jeg altid sagt. Jeg har altid godt kunne tænke mig at ramme en anden bil. Og hvorfor så ikke gøre det, når man lige kan spawne en anden bil her? Så skal vi lige finde ud af, hvad skal vi se springe i luften her? Hvad skal springes i luften? Hvad kunne vi godt tænke os at se? Den der. Den kunne vi godt tænke os at se at dø, ikke? Prøv at se, det er jo oplagt lige at se den her dø, ikke? Kan den overhovedet køre den her? Det kan den ikke. Så den er jo fantastisk at skyde i luften, den her. Det havde vi aldrig set komme. Sådan her. Okay, det er den her, der styrer kanonen formentlig. Håber jeg. Så drejer vi lige rundt, champ. Er vi der snart, eller hvad? Kom så herover, vi skal se det tårn. Ja, så vil vi være der, ikke? Der var tårnet der, ikke? Skal prøve? Det var sgu meget godt. Så er den der, så kan du lære. Kan du så gå væk, tårn? Muligvis min yndlingsbil indtil videre, den her. Ej, for fint det også. Det tårn havde ingen chance, prøv at se. Konge Tangstuga, vil jeg sige her, ikke? Sådan der. Så kan vi lige køre over det. Prøv at se her. Bam, baby. Det var faktisk rigtig godt, det der. Jeg kunne godt lige tænke mig at komme ud, ikke? Ja. Er der andre ting, vi kan komme ned i? Sådan der. Fedt, mander. Jamen, det er rigtig, rigtig fornuftigt, det der, vil jeg sige. Meget smukt billede af alien og sådan noget. Hvad ligger der herover? Der ligger, det ved ikke, udstødningsrør måske? Ja, jeg tror, at nu har vi jo ligesom trukket på nogle af mine ultimative spidskompetencer, det der med at køre tank. Jeg tænker, måske skal vi prøve at flyve igen, fordi det er faktisk også rigtig, rigtig god til, vil jeg sige. Hvis jeg selv skal sige, så er jeg rigtig god til det. Mm. Så er vi klar til at flyve. Prøv at se, den her, den er jo lavet til alien. Muligvis ikke. Sådan der. Kan vi lige komme? Så kan vi lige se en forfra her. Yes. Så flyver vi der lige om lidt. Okay, vi skal lige have noget mere fart på. Okay, hvor mange kilometer i time er vi lige nu? 100... Næsten 200. Det føles ikke sådan, hvad? Kan vi flyve nu? Ja. Fedt, mand. Kan vi se det inde på cockpitet af? Det er faktisk nemmere at styre end alle andre ting. Jeg har prøvet den her. Måske. Kan vi lige dreje en gang? Drejer vi lige sådan her. Ja, jeg er jo en følge pilot. Det må jeg sige. Vi skal lige lidt op. Lige lidt op, ja. Sådan her, ikke? Så flyver vi saten hjemme. Prøv at se her, du. Og hvor startede vi henne? Var det ikke herovre i stedet? Hallo? Herovre, yes. Jeg tænker, at vi er sådan en ingeniør, der lige skal inspicere de der vindmøller engang. Lige for at se, om de har den rette, hvad skal man sige, de har den rette hastighed, ikke? Der kunne jeg passende lige flyve forbi, jo. Bare sådan lige komme på uventet visit der. Det synes jeg kan jo hugle på gav. Så gør vi sådan her. Slow motion.
Så kan jeg lige gå ud her, ikke? Ja, det bliver godt der. Skal vi lige... Okay! Hvad sker der her? Og bliver du ramt? Skal vi se, om den har en rigtig hastighed her? Okay! Oh. Se! Den bliver bare smadret. Skal vi lige se den i real time? Nå, det kan jo næsten flyve stadig, den der. Vi lige prøve at hoppe ned i den en gang. Ja, ja, den farer ingenting, den her. Den kan jo stort set flyve stadig, altså. Sindssygt godt håndværk, det her. Har vi andre fly, der er lige så gode som den der? Det skal jeg lige finde ud af, mand. Det skal jeg lige finde ud af. Altså, hvis vi har sådan fly... Det der fly er faktisk overraskende nemt at flyve. Alle de andre fly, jeg har prøvet at flyve, det har været sådan noget virkelig, virkelig forfærdeligt noget. Så lad os da få et fly mere, altså. Det er da 100 p, det vi skal. Jeg elsker fly. Det er bedst, jeg ved. Især når de kan flyves. Kan jeg overhovedet flyve den her? Lad os lige prøve at se. Okay, den ser meget svær ud at flyve. Muligvis også rimelig svær. Okay. Hallo? Hvad skal der ske, man? Ja, okay. Ses. Det var alt for svært at styre. Man kunne ikke få en god kameravinkel på den. Vi tager seriøst lige et andet fly. Det var et voldsomt fly. Det fløj rigtig godt og sådan noget. Men problemet var, at det var meget svært at styre. Den der, den ser rigtig flot ud. Har vi prøvet den? Okay, den kan skyde. Fedt, mand. Kan den også køre? Ej, det blev jeg så glad for, det her. Nu skal vi bare op i luften, ikke? Sådan der, smukt. Prøv at se, hvordan vi allerede flyver. Det blev jeg altså glad for, det her. Så tager vi da lige en tur herover. Det skal jeg da love for. Skal jeg bare se her. Ej, det bliver godt. Flyver vi lige rundt her. Vi skal nemlig lige inspicere de der sådan, vindmøller igen. Kan vi det? Hallo? Nej, jeg sagde ikke, du skulle styre ned. Du skal ikke styre ned. Nej. Ikke styre ned. Vi skal inspicere ting. Og en skyde i stedet for, ikke? Det er meget glad for. Hvad har jeg lige sagt? Jeg har lige sagt, du ikke skulle styre ned, ikke? Sindssygt skraldfly, det her. Sindssygt skraldfly. Prøv at se. Du skal flyve. Kom nu. Flyv den rigtige vej, ikke? Okay, så landede vi lige i stedet for. Det var også rigtig flot, vil jeg sige. nej. Ja, okay. Det flyver ikke så godt lige nu. Okay! Det skal vi lige se tæt på, det her. Prøv at se her. Det her, det kommer til at blive så godt. Sådan der. Okay, og den flyver bare videre. Den er bare totalt ligeglad, den der. Nå, den sprang da ikke i luften, så det er altid noget. Skal jeg bare se her, jeg har en handglider her. Kan den... Ej, hvor er den fin. Prøv at se her. Den er virkelig god, den her. Kan vi lige se den? Okay. Du skal dreje handglider, ikke? Du skal dreje. Hallo? Drej nu. Drej. Hvad er det, jeg lavede? Okay. Så drejer vi lige, ikke? Drej. Okay, ved du hvad? Vi lander lige. Ja, det er jo sang. Virker stadig. Fedt. Sådan der. Okay. Så flyver vi tilbage, ikke? Så flyver vi tilbage. Sindssygt smukt det her. Nu skal jeg bare se her. Så kommer vi. Vi skal... Hallo? Det er jo sindssygt svært at styre, den her. Okay, vi skal bare lade være at putte for meget motor på. Okay. Så er der afsted. Så skal vi over og inspicere de her. 100 p, mand. Skal jeg bare se her. Nu skal jeg lige ud en gang. Jeg skal lige sikre mig, at vi har den rette kurs. Har vi den rette kurs herinde? Nu skal vi lige prøve at se. Muligvis misser vi. Er det ikke så godt, det her? Så må vi lige dreje lidt rundt, ikke? Det er jo lige dreje lidt rundt, ikke? Det var ikke den helt rigtige kurs. Eller vi skal lige op en gang, ikke? Sådan her. Så er vi på vej, ikke? Vi er på vej til dig. Okay! Jausa! Så prøv at se her. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Okay, jeg ved ikke engang, hvor han røg hen. Den restarter vi lige i den bane der, fordi så tager vi da bare lige noget andet og arbejder med her. Nu skal I se.
Jeg har masser af spændende ting hernede af, som vi lige kan tage en kigger på. Der var en, så jeg er lidt i tvivl om vi kan bruge, om den er god eller dårlig, den her. Ja, den er rigtig spændende, den her. Den bliver vi altså glad for, den her. Prøv at se, hvor hurtigt den er. Ej, vi har aldrig haft det sjovere. Aldrig har vi haft det sjovere. Hvor er det fantastisk. Kan vi dreje også? Jeg synes, det er fedt med at bygge noget, der ikke kan dreje. Det der, det skal vi sætte med. Det springer vi i luften. Det burde jeg kunne finde ud af, det der med at springe i luften. Skal vi lige se, hvad kan springe sådan en base i luften? Jeg må hente noget med gun på. Nu skal vi lige prøve at se her. Hvad kunne vi tage, som har noget gun? En Viking Assault Mode. Ja, hvorfor ikke? Okay, den har guns. Prøv på. Okay. Den skyder hele tiden, den her, åbenbart. Kan vi få dig til at vælte ned, måske? Hallo? Hvad sker der for den her, mand? Prøv at se. Okay, så prøver vi. Vælt lige. Yes. Smuk glad. Okay, ja, den her viking irriterer mig. Nu finder vi noget andet, der kan smadre mit... Hallo, du skal ikke... Hvad sker der, mand? Okay. Vikingen, den gjorde det faktisk meget godt, da jeg hoppede ud af den, fordi så begyndte den at skyde fuldstændig sindssygt, og så smadrede den sig selv. Det var faktisk ikke været et bedre udfald end det, vil jeg sige. Det var faktisk rigtig godt, den der viking. Jeg elsker vikinger, der gør, hvad man beder den om. Sådan der. Faktisk overhovedet ikke. Men den gjorde et godt stykke arbejde alligevel. En offroad buggy. Den skal vi da prøve. Den kan vi lave vildt stunt med, den her. Må jeg prøve at se, hvor offroad den her er? Okay. Den styrer ikke særlig godt. Okay. Så prøver vi lige. Vi prøver lige at køre opad her. Prøver vi at køre ud over. For filen, der er også noget skrammel, det her er, mand. Nej. Okay. Vi er nødt til at se, om den overhovedet kan få hastighed på. Lad os prøve at se her. Så kører vi. Skal du ikke slingre? Den her kan overhovedet ikke køre. Ja, ved du hvad? Du får lige lov at dø en gang, tror jeg. Så er det sagen i min... Så er sagen i min tid. Så er tænk suga. Ja, ro på. Sådan her. Jeg skal prøve at se, om jeg ikke ramte den her. Yes! Er hovedet noget tilbage af den? I don't know. Kan vi ramme den foran os her? Okay. Jeg skal lige prøve at se her. Hvad skete der helt præcist her? Det skete der ikke noget. Tænk sukker indenfor, eller ikke noget? Det var sagtens skyde. Ja, den virker 100% mand. Næsten. Næsten. Den virker næsten, vil jeg sige, ikke? Er det ikke tæt nok på, du? Skal vi lige prøve at komme ud af den her? Hvad laver du nu, Tanks? Okay, vi kan se den der missilet her. Det er muligvis ikke det bedste, der sker lige nu. Ja, jeg er ikke sikker på, at alt nødvendigvis går, som det skal lige nu. Vi er muligvis nødt til at have en ny tanksuga, som kan hjælpe lidt med den der. Altså, en tanksuga er fin, to er rigtig godt. Er jeg sikker på. Ikke det, man siger, minus og minus skal plus og sådan, ikke? Så jeg er sikker på, at vi kan løse det her problem med en ny tanksuga. Det er jeg faktisk slet ikke i tvivl om. Lad os prøve at se. Tænk suga, så er det satan med din tur til at skinne nu, ikke? Så kører vi lige her. Magic Mushroom Creation Abomination. Okay. Nu melder du ikke. Det var jo overhovedet ikke det, jeg bestilte. Jeg bestilte en tænk suga, der virkede, ikke? Nu skal det bare se her. Sådan her, ikke? Præcis.
Okay! Så gik det lige fuldstændig amok der. Men venner, jeg vil sige tusind tak, fordi I sad så med. Hvis I kunne tænke jer at se mere af det her sådan lækre, lækre brick rig, så kan I vise det super nemt ved at smide en super nice kommentar min vej og et dejligt like. Så skal I gerne lave noget mere, ellers så ses vi bare i en anden god video, venner. Oh yeah, baby.